Okay, hej YouTube. Det er den masse småfejl, det kreative squad. Jeg kan høre dig. Hvad? Jo, jeg kommer lige om lidt. Haha, YouTube. Take it. Take it. Fuck it. No. Good. Spawner jeg bare zombies. Den har ikke taget mig super. Det siger, at jeg laver sådan et rum her. Jeg gad ikke gøre det pion. Før jeg gjorde det, men så når jeg har spawnet 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så går vi til skelet. Jeg er tilbage, når jeg har gjort det. Hej, så er jeg tilbage. Jeg har lige fundet en ny måde på at dræbe skeletterne. Nå. Men det skal jeg gøre. Så. Find. Det var tæt på. Oj, hvor fuck er vi henne? Det ved ikke, det sgu da. Hvad gjorde det der? Nopsting. Klar.